Jeg vil godt fortælle om mol, masse og molarmasse. Jeg vil lige starte med at forklare, hvad det er. Et mol, det er det samme som stofmængde. Et mol er et antal ioner, formelenheder, molekyler af et stof. Massen svarer udelukket til stoffets vægt i gram. Molarmassen er massen divideret med mol, eller rettere sagt, hvor meget. Der findes en formel for, hvordan man regner masse, mol og molarmasse ud på. Formlen for massen hedder lille m er lig med lille n gange store M. Formlen for massen kan omskrives, som man kan finde formlen for mol. Formlen for mol er lille n er lig med lille m divideret med store M. Formlen for molarmassen hedder store M er lig med lille m divideret med lille n. Man kan finde molarmassen ud fra det periodiske system, som I kan se på billedet, ved at kigge på de små tal under et grundstof. For eksempel har hydrogen, som er den første i hovedgruppen, molarmassen 1,0079. Man kan finde molarmassen ud fra det periodiske system ved at kigge på de små tal under et grundstof. For eksempel har hydrogen molarmassen 1,00794. Her kommer jeg med 2 eksempler til, hvordan man kan regne molarmassen ud. Det første eksempel er med natriumklorid, der hedder NaCl på molekyleform. Natriums molarmasse er 22,99 gram per mol, og klors molarmasse er 35,45 gram per mol. Molarmassen for natriumklorid er altså 58,44 gram per mol, da man plusser de 2 tal fra natrium og klors molarmasse sammen. Eksempel nummer 2 er propan, som hedder C3H8 på molekyleform. Carbons molarmasse er 12,01 gram per mol. Hydrogens molarmasse er 1,008 gram per mol. Og så får vi en molarmasse, som er 45,009 gram per mol. Så der skete en lille fejl før. Jeg vil lige rette den, og jeg vil sige, at molarmassen for propan bliver 45,088 gram per mol.